must presentee of Olaf's summer tips. Cat had a shot med venner. Udfordringer og leg er altid sjovt. Der findes ingen bedre måde at tilbringe sommeren på, end at have det sjovt med dine bedste venner. Og hvis du ikke vinder, fortvivl ej. Bare gør dig klar til en ny runde. Ha' en strålende sommer, og gå ikke glip af Olafs sommertips.